kan ikke huske, om jeg har bestilt morgenmad til. Kan du ikke huske, om du har betalt? Og så har jeg ikke fået noget. Det er jo fedt besøgt. Og om du har bestilt? Jamen, det er ikke noget problem. Det er det, kan jeg besøge. Det er det, du har fundet. Come on, I'm going to go.